ja, det er vores bedsteforældre, og det er min kusine, og det er mine to fætter, og det er min lillebror. Og hvert år så har vi noget med, at Clara her, vi hænger sammen, og de tre, de hænger sammen, og så tager vi på skiferie sammen, eller på en eller anden ferie. Ja, vi var her sidste år, og det var super dejligt. Vi plejede at være på skiferie mere end en gang om året. Ja, jeg plejede to gange om året. Ja, men de plejer bare at have noget tur med dem. Ja. Ja. Og hvad, er det ikke for kort med sådan en miniferie? Ej, overhovedet ikke. Ej, det er rigeligt. Det er rigeligt. Ej, det føles så meget længere tid. Skiferie to gange om året. Men det føles så meget længere tid, fordi at det bare er et helt andet univers end derhjemme i Danmark. Så. Og det er meget sjovt. Ja. Og det er faktisk sådan, at når vi har været afsted bare de her tre dage på ski, så føles det som om, vi har været afsted en hel uge. Mm, ikke? Og så er det bare tre dage, man er væk. Det er helt vidunderligt at gøre det sådan. Det er mega rart. Det er mega rart, ja. Men det eneste, vi godt kunne bruge, det var lidt mere sne. Vi har jo ikke haft så godt så meget sne, men vi har haft masser af sol. Det vil sige, at vi har været simpelthen sydpå i virkeligheden. Vi har været på solferie. Og skiferie samtidig, det er fantastisk. Ja, fordi der var jo sne nok til at stå på skiferie. Ja, ja. Men sidste år var der jo masser af sne. Man kunne sidde og spise i baren. Der var nogen, der sad med bare overkrop og stod på ski bare overkrop. Ja, det så jeg godt, den vente, vi siger op for det. Ja. Kan I godt holde ud at være afsted sammen med hinanden alle sammen? Ja. Vi er ikke trætte af hinanden. Nej. Jeg kigger måske. Jeg tror, det går. Vi taler ikke under ed, gør vi det? Første aften, den var især sjov. Hvorfor var det ikke? Slik. Nå, de spiser alt for meget slik, så de kan ikke spise noget aftensmad. Vi spiser 250 gram slik. Og de fik over 1 kilo. Er det, når man er afsted med sine bedsteforældre, så er det sådan, der? Ja, det er rent nok, de giver til en slik. Er det for, at de bedre kan holde jer ud, så putter de slik i jer? Ja, det er fordi, de bedst kan lide, når vi er speedet. Det er fordi, de bedst kan lide, når vi er speedet. Det er den her. Er det rigtigt? Skal det til? Ja, vi vil ikke have sløvebørn. Det skal jeg ikke på det speed. Ja. Hvad så med alt det derhjemme i december, I går glip af? Kan I godt holde ud? Vi går ikke glip af noget. Hvad med julekalender? Nej, det ser bare julekalender på iPad. Vi ser julekalender. Der er wifi på hotellet. Men vi går, men vi gik selv ikke glip af noget, fordi det var i weekenden. Skive nok. Så kun lige en dag i fredag, men det er lige meget. Det er lige meget. Ja. Og det er godt. Og det var så fuldstændig af sne og sol og alt muligt dejligt på pisten. Skal I afsted igen næste år så? Ja, det skal vi. Det skal vi. Ja.